Tillykke med mig. Jeg har fødselsdag i dag. Og i stedet for at takke jer alle sammen personligt, så har jeg faktisk tænkt mig at lave sådan en lille videolog. Og den vil jeg vise, hvad jeg laver på min fødselsdag. Men allerførst så kan I lige se noget af det udstyr, jeg skal bruge til at filme med. Der er jo blandt andet en lille drone. Der er det her kamera, jeg har. Og så er der et par GoPro-kameraer. En af de der ting, som jeg skal lave i dag, det kan jeg lige prøve at komme ud og vise. Det er, der er solskin, og det er jo fantastisk vejr fra resten. Kan I se det? Nu kommer vi lige herud. Og jeg synes, jeg kunne høre en bil komme med et eller andet på, hvad kalder man, på påhæng. Og der har vi det jo. Den her, den skal jeg ud og fise rundt på i dag, sammen med min gode kammerat Peter. Det bliver skønt. Og det kan være, at vi skal gå hen og lige sige hej til ham. Hej Peter! Hej Peter! Han giver ikke sige hej. Bo! Hej! Tillykke med mig. Ja, tillykke med dig, Bo. Vi skal fejre os i dag. Ja, hvad skal vi lave? Vi skal sejle. Åh, det bliver fedt. Nu trykker jeg på pause, og næste gang vi ses, så er vi nok næsten på vandet. Det er jo det her tidspunkt på dagen, hvor solen den er mega kraftig. Så jeg skal lige huske at have lidt swim and play sololie på. Eller solcreme. Oh. Utrolig behagelig at få på. Ej, det er det så alligevel ikke. Den er den der ekstremt fedtede fornemmelse, man har på fingrene. Jeg hader den. Så vi er kommet til Allingvest teltplads, og vi skal lige have bundet båden fast. Man kan jo se, der er lige et par unger her, der lige nyder sommeren. Prøv lige at se, om vi kan finde den her hund. Hvad fanden? Hvorfor ikke i skole? Vi er studenter. Det bliver studenter. Nå. Er det her, det er studenterfesten, eller hvad? Ja, er der en del af det? En af mange. En af mange? Så hvad er det, du laver? Kaster dem ud og får selv. Oh. Skål. Skål. Tillykke med fødselsdagen. God kaffe. Mm. Og god kage. Skal vi lave en konkurrence om, hvem der kan spise den hurtigst? Eller skal vi bare nyde den? Vi nyder den. Vi nyder den. Cheerio. Morgenmad. Tak for kagen. Se, det er jo et vist problem, man har som fødselar, det er, at man bare kan sætte sig ned og nyde sejlturen, og så blive trukket af en kugle. Af en kugle. Det er fandme fedt.
munching. Er der riv i den? Men det mener jeg også, at selve den her videolog, den er slut. Så tusind tak for alle hilsnerne på Facebook. Jeg håber, at I synes, at den her video, den var sjov. Det var i hvert fald sjov at lave. Vi ses!